Efter min opfattelse lever vi en meget, meget fin tid i forhold til at have prurigo nodularis, fordi der nu bliver forsket rigtig meget i nye lægemidler til tilstand. Og vi forventer inden for nogle år, at vi har en helt skuffe af forskellige behandlingsmidler, som vi vil kunne tilpasse den enkelte patient. Målet med behandling er jo at reducere kløen så meget vi kan, og på samme måde at reducere de her kløende hudelementer så vidt muligt. Vi har en behandlingstrappe, når vi møder folk med prurigo nodularis. Basisbehandlingen til alle vil være en fed creme. Så vil man typisk også tilbyde lokalsteroider, man kan prøve. Man kan også injicere steroid ind i enkelte elementer. Man kan give lysbehandling. Man kan give midler, som dæmper kløe, smertesignalering. Og så har vi de klassiske immundæmpende midler, og endelig har vi de nye biologiske lægemidler, og som for mange vil være effektivt, og for nogle vil være ekstremt effektivt. Vi forventer også, at der kommer noget af det, der hedder JAK-hæmmere til behandling af prurigo nodularis. Som en patient, der har kløende elementer på huden, skal man søge til sin praktiserende læge. Nogle praktiserende læger de vil så genkende det og sige, at det du har, det er prurigo nodularis. Og de kan jo så prøve at hjælpe en med nogle af de ting, man kan gøre med fed creme og lokalsteroid. Hvis ikke det er tilstrækkeligt, så kan man jo snakke med sin egen læge, men ikke man kan få en henvisning til en speciallæge i hudsygdomme. Og her vil speciallægen så kunne stille ofte diagnosen og sige, at det er prurigo nodularis eller kronisk prurigo, som det også hedder, og vil kunne behandle også med fed creme, med lokalsteroid, måske kunne injicere lidt steroid ind i nogle af elementerne, kunne give lysbehandling, kunne give nogle af de klassiske immunmodulerende behandlinger, som man også bruger til eksem og psoriasis. Det er nu ikke alle praktiserende hudlæger, som gør det, men så vil hudlægen kunne henvise ind til en dermatologisk eller hudafdeling på hospital. Og herinde har vi lidt mere tilbud med forskellige behandlingsmidler til patienten med kronisk prurigo eller prurigo nodularis. Det at møde en patient med prurigo nodularis for 10 år siden, jamen der kunne jeg måske have svært ved at hjælpe. Og der kan jeg mærke, at nu bevæger vi os ind i en anden tid, hvor man faktisk godt kan hjælpe patienterne. Det at se, at patienterne bliver glade for behandlingen, at de pludselig får mindre kløe, de får bedre nattesøvn, de får bedre livskvalitet, de kan pludselig fungere i sociale sammenhæng, de kan gøre ting, de ikke kan gøre, de har kunne gøre før. Det er faktisk en kæmpe stor tilfredsstillelse som det.